Hej igen, YouTube. Hej, vi har fået lidt armor. Ej, på et eller andet tidspunkt skal jeg gøre et eller andet med det der, hedder det, diamond der. Bam. Bam. Ja, fordi så ikke tror jeg snakker mig selv, så det vil være pinligt. Den gulerod beholder vi altså også. Ja, men osteboller, hvornår forstår du det? Ej. Hey. Nej. Ej, hvad har jeg gang i? Halleluja, halleluja. Nej, du tog. Nej, det kunne jeg ikke. Okay. Nej, vent, der er nej, hvad har du gang i? Ses, nej. Au! Okay. Okay, jeg skal lave faction, så vi ikke kan slå hinanden. Ej, hallo, jeg skal have penge for at lave en faction. Ja, så laver du lige en. Du er alligevel op på serveren. Så inviter mig til den. Det står i Minecraft-chatten, Arli 321. YouTube, det er bare ligesom vi ikke kan slå hinanden. Jeg stopper lige. Ej, okay, det gør jeg ikke. Okay. Har du inviteret mig? Du har ikke inviteret mig. Sådan. Okay, så gå ud af den og lav en ny en. Hvorfor? Nej! Port me så! Nej, jeg dør! Det ved jeg. Okay, prøv lige at lade være med at ødelægge den. Okay, nu skal jeg så lige jeg ved ikke hvad det er til, men det skal være fra server sektor til full scan. Minimum. Ja, okay, minimum. Automatisk. Okay, den skal den i hvert fald ikke være på normal spor. Nej. 3D fra. Ja, okay, nu skulle den altså ikke lagge. Men det er nok fordi jeg filmer. Ja, det er fordi jeg filmer. Au for. Lad os gå den her vej. Lad os mine os opad. Nice. Når du fandt ud af det. Jeg troede du ikke kunne. Okay, den gør. Der er tingene, der ligger i kisten. Laps eller suli. Ej, okay. Hvor klam. Ting. Jeg har dem ikke. Ja, okay, jeg har nogle af dine ting. Tak for diamanterne. Ej, nu får du dem. Okay, nu kommer du også med mig, fordi det her. Ej, okay, der kommer ikke op. Du tager den der store basse. Jeg tror du skulle tage den. Hvor er du henne? Tag dit armor på, din abe. AFK. Ej, okay. Hvad?
Oh my god, der er meget kul. Nu har jeg i hvert fald ikke problemer med at finde kul, kan jeg sige. Der er kul. Der, og der. Hold da, vent, Jamie. Jeg kan ikke lide min mus lige pt. Jeg ved ikke, hvor stærkt den skal. Okay, det er seriøst perfekt. Ja, der! Det gør mig chok. Ej, seriøst. Hey, der er guld. Der er porteblad. Ej, okay. Nej, det er det, jeg siger. What the hell? Oh, hell no. Nej. Sådan. Der er lava. Hvad sker der, hvis man hopper i det? Hey, jeg fandt diamond. Og emerald. Og redstone. Det spasser. Jepsen depsen. På land. Pas på. Gå lige væk. Jeg vil hugge det. På land. Diamond. Okay, giv mig alt dit diamond. Fordi jeg siger det, giv mig. Og vi har 7 diamonds. I osteboller. Ej, jeg ved ikke, om vi er på. Hallo. Det er fra min klasse. Bare hvis jeg ser flammer, så gør sådan her. En underlig måde. Og jeg elsker det. Emerald. Okay, den er creeper der. That's creeper. Yeah. Der er mere kul. Hvad vej tager vi? Tager vi creeperen eller? Jeg finder lapis lazuli med ostebøkser, pepperoni med ostebøkser. Hvor nice, det er godt at min lapis lazuli. Gæt lige hvad jeg fandt. Nej, lava. Oh my god, se hvad jeg fandt. Hvad tror du jeg fandt? Nej, kul. Er det ikke bare overpower? Ej, hallo, jeg får... Ej, jeg bliver... Nej. Okay, YouTube, jeg pauser lige, fordi jeg skal lige hurtigt noget, så... Jeg pauser nu. Hej igen, YouTube. Jeg må lukke af på Shimon! Ej, okay, det her det er ikke fair. Hvor er du hen? Sig, hvor du er hen. Er du i lavet? Ja, jeg fandt fakler. Det er fodspor af dig. Ej, i hvert fald. Oh my. YouTube, jeg pauser lige. Så ja. Hej igen, YouTube. Nu fandt jeg sgu ham. Og det var seriøst uheld. Jeg vil slet ikke, men jeg bliver nødt til det. Nej, okay. Det er gas. Hvor fandt du guld, min dejlige ven? Jeg falder lavere. Jeg dør ikke. Jamaica. Ej, jeg mangler mad. Har du ikke brød? Dejlig saftig brød. Giv mig lige to. Giv mig halvdelen. Okay. Ej, jeg kunne huske, at så gør det 4 liv. Ej, det skal simpelthen 4 liv. Ej, det giver 4 med. Okay, jeg har fundet en spawner heroppe. Blokeret. Det kan man. Okay, jeg har ikke fundet nogen. Er der oppe i vandfaldet? Jeg fandt red mushrooms. Ej.